Han vejer 54,8 kilo, og han bokser i aften. Og så præsenterer vi en gang til her i det blå hjørne fra USA, Jeff Love. Han er 22 år gammel, han vejer 54,8 kilo, og han bokser i aften sin 8. professionelle kamp. Tag godt imod ham fra USA, Jeff Love! Jeff Love, der skal være der. Ham her. Den tidligere verdensmester Johnny Bredahl er 27 år gammel. Han vejer 54,5 kilo. Johnny opgav jo selv sin titel, så derfor kan han i aften gå i ringen til sin 26. kamp uden nederlag. Giv vores EM-udfordrer en stor hånd, Johnny Bredahl! Kampen bokses i bantamvægt indtil 8 omgange, og kampleder er Svend Erik Knudsen. Dette handler om sidste indtryk, sidste afpustning for Johnny Bredahl, før han den 2. december i Belfast udfordrer verdensmesteren Wayne McCulloch. Johnny har den sidste måned trænet jernhårdt under Al McCoy. Og skulle være så skarp, så skarp, så skarp. Det her kan ikke vare længe. Ja, amerikaneren siger ligesom, vil du stå, eller hvad, hvad sker der? Jamen, han vil hverken ind eller andet. Første stød ram i tændingen. Ja, det er jo en hurtig kamp, det må vi sige. Ja. Det er ikke meget fingerpeg. Ove, der er strejf af parodi over det der, så kan man jo sidde og sige til sig selv, altså hvis det var, hvad Jeff Love indeholdt, så ja, det er da godt, der kommer læger op og ser på, hvad der er i vejen med ham nu, fordi det kan jo også godt, det er ikke usandsynligt, at der er ramt en synsnerve, men, hvis ikke han indeholder mere, så himlen vil jeg love, vi slap for mere. Ja, ja, men lad os nu se, altså hvad der er sket, ikke? Der er et eller andet sket med ham, som gør, at han ikke, øjensynligt ikke kan stå op. Jeg kan se, at de er ved at tage hans ene sko af, så det er jo muligt, at han har forberedt noget på vej ned. Ja, men nu har jeg set, hvad det var. Ja, det var meget test. Det blev en af de korteste kampe i historien. Meget test for Johnny, var der ikke her? Så kan man så sige, at bueno, så bliver han i hvert fald ikke slidt. Nej. Han skulle i sin VM-fight. Det er en god ting. Jeg ved ikke, hvad det er, der sker deroppe, men... Vi får lige her i slow motion. Venstren, der rammer ganske flot lige op på tændingen. Og så her, der højre, ja. Det samme sted. Og så får han altså... Han får foden i klemme. Får han foden ind i tåret eller et eller andet. Det er også lige meget, altså... Ja, det er kampen er i hvert fald forbi. Hurtig ekspedition ud til højre. Og Jeff Love har lige forklaret til vores Johnny stemmelæge, Ralf Bernhardt, at han mener fod Johnny Bredahl, som lægen lige vil kigge på, så derfor skal vi lige have støvlen af. Kan nu vende tilbage til The Gym. Forberede sig på den enorme og enormt spændende udgave, der venter i Belfast. Verdensmesteren derovre, Wayne McCulloch. En lille flittig DCB i ringen. Noget nær samme stil som Johnny selv. Kan blive en spændende fight. Ja, Johnny Wayne McCulloch, han er simpelthen en maskinkanon, der skyder af hele tiden. Han er en af de bokser i verden, der står flest af i hver omgang, så der har Johnny virkelig noget at leve op til.